Velkommen til Kampkvist, gutter. Forud for Sparkasse Vendsyssel Cup. Vi skal have fundet en anfører. Arbe, hvem er favorit? Det er Victor. Victor? Jeg er favorit. Okay. Ja. Arbe, du starter med et spørgsmål. Ja. Hvem er den ældste på holdet, udover Granit? Også. Det er Tony. Godt. Videre. Victor, hvem er så den yngste mand? Sand. Det er Albert. Fuck. Det er tæt på. Albert. Okay, Arbe, nu kommer et spørgsmål. Hvor mange follower har vi på Instagram? Ja, det skal formanden vide. Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg har ikke været inde i den i sådan flere dage, men der skulle nok ikke komme flere. Skyde på 248. 240? Det er desværre 201, hvis jeg har frem til 4 follower. Nej, det er 202 nu, jeg sværger. Det er 201. Ikke lige om lidt. Super. 201. Og 5 til. Victor, hvor mange har vi så på Facebook derimod? Ja, der har vi... Vi har 321. Jeg har 283. Der er så stadig ikke 0. Okay, Arbe, hvor mange nationaliteter har vi så på holdet? Det kan jeg godt. Der er vi 4. Bingo. Lidt noget. Lidt. Hvad betyder Harley Shippe? Kom så igen. Det er det. Så vi skyder en tiebreak, gutter. God. Vores video med Grand League. Hvor mange personer har den nået? Den er kommet tættest på. Ender. 100. Nej. Hvem starter? Han starter. Ja, du starter. Hej fri. Okay. Jeg tror sgu ikke så mange. Hvor mange var det, der havde liket vores side? På Facebook? 200 eller hvad? Jeg siger 300. Jeg siger 301. Victor, du vinder. Det er 42.19, så 4.219. Victor, du har med anfører. Så vi ser frem til, at du skal give Kasper til kampen. Nej. Skål.